like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det, så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme. Så lige lidt mere med. Og har kassetten i tomkasse næsten. Det er oplægget der siger jo forløsning, men jeg tager
I dag, Lasse og Jimmy, som stod i Rundgrens tegn. Rundgren, Lasse, hvad har det betydet for dig? Og først har haft enormt mange gode oplevelser sammen. Jeg med til at rykke op sammen fra B-gruppen til A-gruppen. Det var en kæmpe oplevelse, og dejligt at høre det. Og står som en af de største forbordelser, hvor prøvede så meget mere. Også nede i Tyskland, hvor vi stod med ryggen mod muren. Østrig i Tyskland, altså det er alle de her gode minder, og det er sikkert også noget af det, der går igennem hovedet på Morten. Altså alle venskaberne, alle de gode sejre og ned. Det begynder næste uge. Det er 35 pause siden 17 for halvanden for at blive klar til netop bedre og føler ikke at få turneringer på græs. Det vandt den tid til årets første endel. Engelske mestre får tjærlighed til at fejre med 14 med 4 rundtfordel. Og den John Terry til 1. Og der var jo et ord, som man siger, men til sig altså Fabregat, der bedste løb på Stamford Bridge og Chelsea i øvrigt. På søndag spiller sæsonens sidste kamp og derfor overrakt trofæet. Jeg ser her på news for eksempel, at der er skat for at nedsætte en undersøgelseskommission omkring skat. Vi følger det på Christiansborg. Tyrkiets præsident Erdogan, som vi hørte besøger, efter Tyrkiets kontroversielle folke, USA's øgede støtte til den kurdiske YPG-milit, som Tyrkiet anser som fjende. Og så kan der være om datoen, men vi er vel efterhånden, der kom problemer i skat. Alle er enige om, at der har været noget skidt, men på Christiansborg har der også været en slags politisk borgfred om at sætte kostens tilfælde, at ikke et, men hele tre personer er behov. Og regeringen skal nok på en kommission vil optimere det hele, siger mandag aften. Hvis man skulle ikke stå tidligt op, vi ser. Jeg hader regnvejr. Regnvejr skal til at besvinde for altid. Jeg vil hellere slippe af med regnvejret. I morgen, der kan vi nok få en 22. dag med. Kommer Louis og Bølle.